Jeg skal bare lige vide, jeg er jo gammel udbrydermester. Og vi skal lige have en screener. Godt, det tror jeg fandme ikke på efter det her, mand. Nej! Har du ikke også Mikkel, vi kan nok selv gøre det roligt. Hvor? Så I prøver at Kæft, forestille hvor er det fint. Han skal fucking ikke fucking 30. Okay, hvem har bundet ham? Så rejser jeg lige op, jeg skal lige have billede af det. Jeg melder mig frivilligt til at være med i banden. Hvilken rejser lige op? Planlægning var jeg med i. Lige have noget mere. Han skal sgu da også have mere rundt om maven og... Lige nu leger jeg bare sådan en supervisor, ikke godt? Der er bare lige sørge for, at tingene går rigtigt. Altså, så vil jeg lige meddele Johan, at han skal have mere rundt om... Det der kan han også lidt fri. Jeg kan nå råd til blæsen nok, Og hovedsagen er vi tilbage til. Lad fucking være. Det får den værd, mand. Vent, eller prøv. Okay, drenge. Så tager vi lige et godt billede her. Vent lige 2 sekunder. Skal vi have shots, Jonas, ved? Kom så. Kig op, drenge. Kig op. Kig op. Mikkel. Nej. Mikkel, kig op. Kig op, drenge. Johan, Ja, jeg er med. jeg kan ikke se dig. Jeg kan godt se mig selv. Tag et billede. 1, 2, Kig der. 3. Nu igen. Der. Hold kæft, det er fedt. Nej, jeg har ikke blod til min arm. Ja, det er ved at tude. Det er først i morgen. Så er vi nogle shots. Drenge, lad være. Jonas, du skal bare have de shots. Så Jeg som fandme hellere selv tage den. Nej, det kan du ikke. du ville ikke Det er ikke før. frivilligt, det her. Så er det nok tape, er det ikke nok Lad tape? være. Nej, ikke mere tape, ikke mere tape. Lad fucking Okay, være. så slutter vi lige her. Prøv lige til hans mave. Lad fucking være, drenge. Er du klar? Det er en sixpack, det der, mand. Er du klar? Åbn munden. Kig op. Ikke så hård ved ham, ikke så hård ved ham. Nej, Helt seriøst. Du skal selv tage det. Jeg vil. Ja, det kan jeg sgu da ikke. Nej, jeg hælder op til dig. Nej, jeg kan. Tag hovedet bagover. Jeg vil også høre selv. Jonas, tag den med munden. Du skal kun tage et shot, du. Kom nu for helvede. Kom nu for Lav helvede. zoomen. Det var pivlet, Jeg det vil der. fucking selv. Jonas, Kig tag på den med det, munden. kig på det, så tag det. for helvede. Jonas, tag den nu med munden. Gør det Jonas, selv. Vi binder det op, så du har taget det. Jonas, Ja, det er så de 10 andre. Man kan ikke se Du kommer ikke fri. Skal vi kigge på kameraet? Kom nu, jeg ser det. Dude, du kan ikke komme fri. Du ødelægger bare stolen. Så slip mig fucking fri. Så tag det shot. Så tag din fucking shots, mand. Sidder du bare og drikker min sprut, hva'? Ja, hvad sagde Du er da ikke til at regne. Det er sgu da ikke et skide shot, det der. Tag det ordentligt. Og så skal du bare sluge det. Så er det halvt mere. Så mangler halvt mere, så kører vi. Halv mere. Så mangler vi. Ja, du skal lige have en halv mere, Vi mand. mangler kun 9 nu. Mangler han kun... Nej, vi tager kun en halv. Kun en halv. Drik det ordentligt. Billeder. Okay, så er det halvt mere. Så får du. Ja, du kan fandme godt lige tage en halv mere. Det sidste. Okay, så er der sidste række. Det sidste. Han brækker sig fuck. Ja, det sidste. Kom så, Jonas. Det er godt, at han skal sove hjemme med dig, pige. Hvad sagde du? Okay, et mere. Du skal tage det sådan her. Du skal godt lige tage en mere, Jonas. Et mere, Jonas. Det er det sidste, det her. Det er det sidste. Jonas. Aller sidste. Aller sidste. Okay, Jonas, jeg lover, at Vi slipper dig fri nu, Jonas. Ja, sidste, så slipper vi fri. Sidste, så slipper vi fri. Jeg gider fucking ikke. Jeg tager låg på nu. Sidste, kom nu, Jonas. Der er ikke nok. Det bliver ærligt, og det bliver ikke så sjovt at komme fri. Der er ikke mere plads til Det kommer til at gøre pænt fucking ondt. Ej, hvor ærgerligt. Og fylde alle mine billeder. Skal du sige, at jeg er tyk? Skal du sige, at jeg er tyk? Jeg bliver nødt til at smette et eller andet lortespil, ikke?